Turkey sandwich, spicy tuna. Touchdown Barca. Touchdown Barca. See the money. Ja, det bliver sgu spændende. Så kører vi. Girl, I got one question. Are you still awake? Awake enough for me to see you, see you. Hallo. Okay, yeah, we're in the car now. Oh, yes. Bare mega meget oppe lige pludselig. Er du sindssyg, mand? Wow, wow. Ja, på status er lige nu, at sidder i opgangen. Det kan du filme, mand. Og ja, vi kan sgu ikke komme ind. Det er jo slet ikke låst. Det dør, mand. 5, 1, 2, 2. Og der er bare ingen, der er intet lys, der er ikke noget som helst. Døren sidder fast, og vi har vores pas, og vi har alle vores tøj derinde. Vi skal nok sove på gaden i aften, men I hører fra mig senere. Hvad filmer den? Ja, filmen. Velkommen til Barca. Vi står her sammen med Rosa, og hvem har vi i baggrunden nu? Vi har Signe, og vi har Tanas. Vi sidder bare på bordet og er glade for at være her. De vender den lidt. Så har vi Bertram derovre, som også bare har været virkelig en sunshine i dag. Så har vi jo mig. Men I kender mig godt. Okay. Let there be me. Let there be oysters under the sea. Let there be wind. Vi må bare købe alkohol efter kl. 10. Chili con carne. Sparkling champagne. Let there be Du skal nok bukke det lidt før, men vi stikker. sing in the trees. Someone Tak fordi I så med i dag. Det var fucking hyggeligt. På gensyn, og så ses vi i morgen. there be cruising a lock and a dove. Vores famøse pizza rolls. Kan I prøve at se? Den er sgu slået til en del. Det gør det i morgen. Jeg gør det ikke i morgen. Ikke? Hvordan så gør det? Nej. Gør sådan en ting. Jeg ved godt, efter noget. Er du sindssygt, mand? Man kan ikke se mig så godt, men det er sgu dag 2. Dag 2. Mig og Birdie, vi stod op klokken 12. Eller sådan noget. Pigerne, de er nede og spise allerede, så mig og Bartram, vi skal til at i gang nu. Vi lægger lidt. Ja, vi er lige gået i bad. Lugter af lort begge to. Men vi ses den bro. Ej, i morgen. Hvor vores askebær.
stylish herude. Der er ikke nogen, der kan matche vores måde. Det kan være, at døren ikke virkede det første døgn, eller det lever sgu da. Er det ikke sådan noget? Det er det. Nu virker det. Du kan se noget. Det var ikke så godt shot. Så der kommer jeg lige fra sådan en cinematic purpose. Jeg tror, det bliver godt. Fit check med outfit. Vi har tatovering, vi har frakke, vi har pink, vi har grå bukser, og vi har grå sko. Og så står der en vild rosse her. Lægger make-up. Så går vi videre ind til stuen. Så er der 3 musketerer her. En af dem sidder og rører vape, en af dem spiller den lorte Mario Kart-spil, og den tredje, hun elsker at være her. Ostervæsser. Du ved sgu hvad vi vælger. 280. Det er ret fucking godt. Ja, tak. Okay. Ja, uden cerveza på fodret. På favor, for det. Hvor fanden er det henne? Så kan vi bare filme, og der ikke er en skid. Yes, thank you. Jeg ved ikke, hvad det er. Det her der er pigernes værelse. Bare lige så kan I se forskellen på det rene og det beskidte. Og der er også et walk-in closet, hvor Tanna hun lige nu står og tager sin shocks på. Wow, hun er chok simpelthen. Okay, den havde jeg ikke lige troet om en jurapige. Men nu der skal videre. Der har vi Bertram. Opstået for de døde. Jeg har ikke engang sovet i 12 timer, jeg ved ikke, hvad du snakker om. Vis de værner. Hæld op i mit indgangskrus, halv med lidt gin og en hembærbrus. Vi er udenfor. Vi hygger. Bertram han er ved at skille 2 jægers til mig og ham. Og resten skal have vin. Un vinus, por favor. Skal vi lige kigge herud? Så kommer I endnu her ret vildt. Se noget af den her gade her, ikke? Det var clean der. Det var fucking clean. Jeg kan ikke lyve, det var fucking clean.
Yes, please. Jeg elsker det. Ja, tak. Så er det egentlig bare ren hygge heroppe om aftenen. Det er en god måde at slutte af på. Tak for i dag. Tak for i fucking dag. Tak for i dag. Tak for i dag. Tak for i dag. Hvis jeg laver lige et Elastico Spark, så er du færdig. Så er den færdig, den her. Men det er pisse hyggeligt heroppe. Altså, prøv at nu tager jeg kameraet lige og vender det, så vi lige kan se en gang, ikke? Så har vi 2 glas kørende her. Pisse hyggeligt. gusta tu descendencia entera. ¿Por qué? Porque ella me da la mamá de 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 la mamita que está tan rica se pega los dientes como abuelita. Mamita que está tan rica se pega los dientes como abuelita. La mamá de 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 la mamá. Chiquiri bang bang, chiquiri bang bang. Jeg var fra Vigo, når I kan se, at min dreng de er på. Tag et glas fyldt af op og råb skål. Jeg skal have en vild rosager. En wild rosager. Jeg skal på, Det er dig. Så går vi lige ud, og så har vi en vild Sina og en vild Tannas, der står og fikser hår. Klokken er 1:30. Og vi er stadig ikke udenfor. Vi tager på klubben lige om lidt. Vi tager på klubben lige om lidt. Sagde de for en halv time siden. Det der viden noget, hun har der. Vi har dog nok filmet noget sådan ordentligt. Det har altid været sådan noget fis og ballade. Drik. Og nu er der gået et kvarter, og de står her stadig. Okay. Der er gået 30 sekunder. Nu stopper vi. Det er sgu den anden vej. Jeg tror faktisk, jeg havde ikke brug for 9 ruller, du. Er du sikker? Ja, jeg har bare brug for sådan 2. Ja, I synes, det er sjovt nu, indtil det er jeres ud. Her, hvad det? Du går ikke med den. Nej. Sikker? Add heat, kiss the end, let the colored vapors in. Pass it round, count a clock, let her show her titties stop. Cops rolling past, rolling papers in the passenger. Then swag it out, ounces in the bags is out. Bitches and they asses out, money counting cotton mouth. Yeah, you rolling papers over here, nigga. Yeah, you rolling papers over here, nigga. My swagger straight through the roof, bitch. My Harishi kicks and Beatties, I really do this. Snapping necks since 05, ain't gotta prove shit. Smoking joints with mixed breed bitches, right where the pool is. I never press, just relax, don't start choosing. Taking notes on how to win, you fucking students. Left my main chick, now the new bitches I'm scooping. Stacy Dash type, I'm cheating and they clueless. I'm from the gang, or the pack, or the litter.
Better guard your daughter or your mother or your sister. Chances are she is an avid OF listener, and when we exit, she'll proceed to exit with us to the homestead suites to drink liquor. Party all night is her dream to be with us. She'll taekwondo do anything that we mention just because she know that we them Wolfgang niggas. Cut it short, break it down, couple pounds, roll it up, add heat, kiss the end, let the color vapors and pass it around, counterclock, let her show it till you stop. Cops rolling past, Hvis de komiske fodboldsdage i hele verden, jeg er lidt skuffet. For det. Det kan jo muligt være grimmere end min. Tror du det? Det kan det da ikke. Der må da være en grænse for, hvor grimt noget kan blive. Der er i hvert fald mange kraner. Ja, lige der. And my triple cup, that's 2 times 2. Man, this shit dogging in the war time, so yeah, my eyes red, but I'm no dime. If you gon' run it up, that's all on you. You know I'm ballin', usual like Kobe. Ooh, worry about a hater that don't know me. He say that he tough, then that boy gotta show me. Pull up Billy truck, extra pose, and we fold deep. Say my name 3 times like I'm Tony. Diamond VVS, I put baguettes all on my rollie. I ain't never believe nothing that you told me. These niggas keep sneak this and they turn me to my old me. Before I had these meals, I was oh so lonely. Renny, feeling W.L.E. with my 40. I ain't never been a phony. You be getting back.
Der er en helt over. Nå, okay. Ja, det er ikke smooth. Okay. En gang til. Har vi noget for? Om 2 år, så er vi sgu klar. Sådan, altså, fortsætter sådan en Anthony Martial-edit til det her. Eller Rashford i United. Eller Lingard. Ja, mest Rashford, men ja. Hvad sker der, mand? Det er også sådan lukket af. Det er sådan en parade på vores vej. Nej. Hvad sker der? Det er sgu et godt tidspunkt, vi kommer, hva'? Ja. Det er sgu en video. Det er første gang, hun har taget en video, tror jeg. Må du ikke filme lidt, inden vi går? Lidt olie på missen, så kører vi. På missen. Så er det. Bip det. Hvor meget kan den køre? 60 heste. Okay, det er så. Nej, så kører vi bare. Bare. Skal vi skifte med den? Nej. Jeg skal også finde ud af, om vi kan køre rundt med den. Jeg tror, det fjerner lige min brus. Måske stedet ved du. Skal vi bare ringe til dig selv, din idiot? Hallo? Jeg fandt mig ingen idé om, hvad den lavede. Den var bare lidt rundt i det. Det skulle da have dig. Det var for en linje, jeg lavede noget. Blood will spill. And if the boys wanna fight, you better let them. That jukebox in the corner blasting out my favorite song. The nights are getting warmer and won't be long. Jeg vil så sige, jeg kunne godt hoppe ud, hvis jeg ville. Ja. Så det er bare sådan en one-way, så kan jeg ikke komme tilbage. Jo, vi kan bare sådan en stol. Så var en stol. Ja, det gider jeg sgu ikke. Det bliver sgu lidt tight alligevel, ikke altså? Ja. Det kan også være, at du stjerner. Sidelæns ud, ja, det er ikke helt over. Så får vi endnu mere erstatning. Kan I ikke række mig en puder fra sofaen, og så en dyne, og så sover jeg bare. Jo, det kan jeg godt. Det er det, jeg filmer lige præcis nu. Jeg er bare stok i det toilet, men... Oh, by the way, vi skal nok være lidt mere stille i aften, fordi at vi har fået noise complaints. Vi? Jeg var sgu rimelig stille i går, synes jeg. Det er jo sgu bare jeres musik, der er en tonhøj. Nej, de siger, vi løber rundt på Møllevejen. Ja, det skulle jeg sige. Det skulle da døren. Så Tanne skal også ned på stolen. Ingen vej hen. Og så kommer det igen bagefter. Det er helt sindssygt. Men det var ikke kun det, det var også døren jo. Det var låst inde i 8 timer. Ja, det var så heller ikke vores skyld, jo. Nej. Jeg skal stå med et smørk i hotellet i 8 timer. Så det er en hovedpude for vores seng, ikke? Jo. Jo, jeg er sikkert. Tag lige tingene, så filmer jeg dig. Kan du måske løfte selv, din idiot? Nej. Fuck.
sikker på, at jeg tog alt det her, og så kastede det over vinduet til dig. Ja, jeg byggede en seng. Han skrev til os, at han kom forbi med en eller anden trøstegave, fordi... Trøstegave! Trøstegave! Og så bagefter skriver han, at vi har fået noise complaint, så jeg er ikke sikker på, at vi får den alligevel. No shit, han har fået noise complaint. Du kan lukke mig inden kl. 5 om morgenen. No shit. Nej, Fuck now. Ja, kig. Det er sådan en video, en egentlig også bliver henrettet. Eller sådan en eller anden, der gjorde noget ordentligt sådan kontroversielt, og så skal han have en undskyldning på YouTube. Skal du sidde uden make-up, uden noget? Hvor skal jeg starte? Altså, der vil jeg meget mig selv, altså. Ja. Jeg er fokuseret. Er sådan noget, ikke? Nej, det er smart. Er det nemmere? Faktisk, ja. Ja. Altså, der er rimelig rent nu, vil jeg sige. Ej, ligesom, du skal bare ikke tage et whiskystik af lige lidt vand, når du hører mig. Jeg filmer alle handlinger, fordi I laver jo også ting. Det gør vi. Der er der bare ikke. Filmer bare stadig mig. Listen, baby, ain't no mountain high, ain't no valley low, ain't no river wide enough, baby. If you need me, call